Ja, så står jeg med de sidste af Ormsted-drengene hjemvendt fra uge 20. Velkommen tilbage og tillykke med den flotte præstation deroppe. Kan du sætte lidt ord på den oplevelse, det er at komme afsted så tidligt i din hockeykarriere og opleve sådan noget så stort som det? Det var super fedt at komme derop og mærke hockeykulturen derop. Det er noget helt andet end her i Ormsted. Også det, at der kommer 10.000 til vores kvartfinalkamp, det var helt sindssygt at spille for mange. Det var jo personligt for dig, får du dit første internationale point på U20-niveau. Og det er jo en hvad skal vi sige, et hold, hvor du udmærker dig. Du har jo personligt det rigtig godt VM, ud fra det, man ser som tilskuer. Har du hørt nogen respons fra nogen fra hockeyverdenen ud fra efter din oplevelse der? Ja, jeg har fået et par kommentarer, det har jeg. Ja. Nu er du jo kommet hjem igen. Og I er i gang med den sidste fase her, og skal til at kæmpe om den plads, og man må sige, der er kommet lidt mere kamp, end man lige havde regnet med, hvis man kigger for 14 dage, 3 uger siden. Der bliver åndet lidt i nakken nedefra. Hvad er det, I skal til at ændre på for at få hævet nogle sejre i land her? Vi skal score flere mål. Det er helt klart en af tingene. Så skal vi skal være bedre i vores forsvarsspil også, end vi var i sidste kamp. Være bedre uden pulten. Ja, fordi det sådan, jeg sådan oplevede den sidste kamp, det var faktisk, at I faktisk for første gang i lang tid havde en kamp, hvor I faktisk skaber rigtig mange chancer og scorer faktisk også 3 mål, men så er det ligesom om, at defensiven, den halte lidt i den kamp, deres 4 mål kommer jo rent faktisk ud af ingenting, kan man sige. Ja. Er det helt forkert at sige, at vi ligesom mangler en kamp, hvor både offensiven og defensiven, det ligesom tørner sammen? Nej, det kan man godt sige. Det synes jeg, ja, det manglede lige klart i Aalborg. For der havde vi det der med chancerne, og vi fik lavet det. Men der haltede defensiven lidt. Så den skal vi have op at være super god igen, og så skal vi samtidig have offensiven til at være super god også. Du kører jo selv personligt med noget rigtig stort succes i øjeblikket. Du blev også lige før kampen i tirsdags udnævnt til Nordsjællands sportstalent for året, der gik, og har en super sæson her og scoret powerplay-mål imod Aalborg. Kan du næsten rumme det hele, så i den unge alder, du har, at have så stor succes allerede? Ja, det er ikke noget, jeg tænker over. Jeg går bare ind og jeg spiller hver kamp. Det er en ny kamp hver gang, så der prøver jeg at gøre mit bedste hver gang. Det sidste spørgsmål, det handler lidt om det der med at have en storebror, som jo spiller på hold med, men også var med ind over U20-holdet. Han blev jo så sorteret fra i aller sidste øjeblik. Hvordan gik dine tanker? Altså, hvordan påvirker det dig op til det VM og under? Og hvad når I nu er kommet hjem? Kan man fejre det på samme måde bag lukkede dørene, når nu storebror ikke lige fik den fornøjelse med? Jo, det er selvfølgelig ærgerligt, at han blev sendt hjem der. Men det var bare at klæde på i VM til VM. Og han er selvfølgelig glad for holdets vegne, og han har også næste år at komme med og kæmpe for det der, så det, altså, han er glad for vores vegne, ja. Det er selvfølgelig skuffet over, han ikke var med. Tusind tak, og god kamp igen, så. Jo, tak.